Hej og velkommen til brevkassen. Jeg har fået spørgsmål, om man kan bruge ormemidlet Vermox, som er lavet til at behandle orm hos mennesker, og man kan bruge det til at behandle orm hos katte. Og mit svar må faktisk blive, at det ved jeg faktisk ikke, fordi at vi må ikke bruge det til katte i Danmark. Og derfor er min erfaring med det som produkt, det er ret begrænset. Det er sådan med lægemiddellovgivningen i Danmark, at vi som dyrlæger kun må bruge det, der er markedsført til dyr. Hvis vi skal bruge medicin, der er markedsført til mennesker, så skal det være, fordi der ikke findes noget alternativ. Og da der er markedsført en hel del forskellige typer medicin, der behandler både spolorm, banelormer og andre parasitter hos katte, så skal jeg bruge det først. Og derfor er jeg aldrig nået til et punkt, hvor at Vermox var relevant at bruge, og derfor har jeg ikke sat mig ind i det. Det indholdsstof, der er i produktet, er heller ikke markedsført til katte i Danmark, og derfor har jeg heller ikke erfaringer fra andre produkter, der sådan kan hjælpe på vej her. Og så vil jeg sige, at det var måske bedst at bruge medicin, som er testet og afprøvet og fundet effektivt hos katte. Og en ting er selvfølgelig, at der kan være nogle bivirkninger, man ikke helt har styr på, men en anden ting kan være, at det er svært at vide, om ormene hos mennesker opfører sig på samme måde, som de orm katten får. Også selvom at ormene skulle være i familie med hinanden. Og der kan altså så opstå nogle bekymringer i hvert fald for, om der kan opstå resistens, eller om behandlingen er effektiv, udover at man selvfølgelig udsætter katten for en risiko, man ikke nødvendigvis helt har styr på. Så min anbefaling må blive, at prøve at finde noget ormekur, som er registreret og afprøvet til katte. Tak for dit spørgsmål.